Altså jeg kom næsten direkte fra Alperne, hvor jeg går rundt i en uge eller sådan noget. Og for det ene så var det bare, ja, det, altså, hvor jeg priste alt som byen og sådan noget. Lige så var jeg helt vildt fast ned i det her natur og den her sådan ekstreme sådan storhed der. Og det så på en eller anden måde bare passede meget naturligt, det musik vi lavede. Og så havde vi, så var der bare masser af sådan tråde, der samledes på en måde, hvor en af de ting, der går sådan lidt igen i flere numre, er sådan en eller anden dommedags-tematik. Hvor jeg ved ikke, opturen bare, så det var sådan spændende, og det var ikke sådan frygt, eller fordi jeg troede på det, men jeg synes, det var sådan, jeg synes, det var helt vildt sådan fascinerende tanke, og nærmest sådan en smuk tanke, sådan at være de sidste mennesker på jorden. Altså 1000 millioner år evolution, der ligesom har bragt os frem til et eller andet punkt, og så være dem, der står og bare ser det hele sådan blive ødelagt igen, sådan ved at bygge store byer, så det hele bare smadret. Ved at se Michaels bud på tekstuniverset, det var, at det var en form for kontinuerlig form for associationsrække i fortsættelse af musikken. Så det var sådan en form for, det var en beskrivelse af et scenarie, hvor der blev lagt flere tillægsord på uden en pointe. Altså uden nødvendigvis en pointe, i hvert fald sådan jeg hørte. Og det fede ved det er på en eller anden måde, at det er også lyden, der bliver beskrevet, eller sådan det. Ja, du nævnte på det tidspunkt, at det var det med sådan en filmisk måde at skrive tekster, eller filmisk. At det er det med bare sådan nogle billedsider, man på en eller anden måde prøver at formidle. Det er ikke sådan en klar følelse, eller en sådan historie, man prøver at fortælle. Det på en eller anden måde passede utroligt godt, at vi havde de her helt enormt episke produktioner, og så var der nogle enormt episke tekster ovenpå. Når jeg har lavet elektronisk musik, tror jeg, sammen med Frederik, så har det været, eller man har skulle lave popmusik, man skulle ramme noget meget specifikt. Men det der har været det fede ved det her, det er, at man kunne lave noget, der havde nogle af de samme elementer, men uden at der var en destination, der på forhånd var aftalt, hvor man skulle hen. Der var ikke nogen limitationer på, hvor stort det måtte blive. Omkvædet måtte gerne have impact. Mixet måtte gerne være sprødt og hi-fi. Sometimes I wonder if the feeling's really tough, or something bullet seems to slide. Vi egentlig lavede det hele selv, altså vi har indspillet det hele selv og mixet det hele selv, men fik muligheden for at arbejde sammen med ham her, Lardo Meller, som er sådan en rimelig legendarisk mastering gut. Det havde været en fornemmelse, at vi ville passe godt til det, vi laver. Men han er sådan, han har lavet, hvad han lavede. Jeg har lavet med Celine Dion og Metallica, så han lavede det 4 eller 5 Kanye West plader. Det var måske mere det, vi ville have frem i master, end det var det indie-agtige i en eller anden forstand, sådan lidt britisk indie. Det var sådan den der lidt store, fede amerikanske lyd, og så har vi en færdig plade, hvilket... Som lyder hjernet, det er fedt. Ja, altså, forhåbentlig. Altså, sygt fedt. Through the valleys and the night, through the mountains and the lakes, if they tear me apart.